91. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorde dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores syndere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. I dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Et missionshus en tilfældig onsdag aften. Dette er en magtfuld demonstration. 200 mennesker er samlet for at lytte til Guds ord. Ingen tvivl, der er stadig liv i Indre Mission. Vi er i Skjern i Vestjylland, men det kunne have været overalt i Danmark, i et af Indre Missions 600 missionshuse. Jesus, vi beder dig, tal til de hjerter, som endnu ikke har åbnet døren for dig. Gør du sådan, at de må tage det skridt, det er, og sige ja til dig, og lukke dig ind i deres liv. Lørdag aften i Hvide Sande. En ny generation er på vej i Indre Mission. Mødet foregår i denne mands ånd. Vilhelm Bech stiftede Indre Mission for 130 år siden. Bevægelsen blev hurtigt kendt for sin strenghed. Ingen dans, ingen musik, men masser af tid til bibellæsning og kirkegang. 2 ting er afgørende for Indre Mission. Bibelen, som man ikke må kritisere, og så de frivillige pengebidrag fra bevægelsens venner. Indre Missions hovedkvarter i Fredericia. Her ender pengene i år 32 millioner kroner. Indre Mission er en moderne koncern med mere end 200 ansatte. I spidsen for koncernen står en generalsekretær, som i bedste managementstil udtænker strategier og målsætninger for bevægelsens fremtid. I 90'erne står den på kamp, åndskamp. Det billede af Indre Mission, som kommer til at tegne sig i de kommende år, og som vi er dybt på vej ind i, det er, hvor vi forlader de pæne facader. Vi kommer ud på barrikaderne. Vi kommer ud der, hvor folk er. Vi er også klar til at snavse vores hænder til, for nu at sige det sådan. Vi skal simpelthen være der, hvor vi kan redde de folk, som skal reddes. Og det kan vi ikke gøre, uden at snavse vores hænder til. Vi skal ikke være så optaget af Indre Missions image. Jeg er da ligeglad med Indre Missions image. Det afgørende, det er, om Kristus finder frem. Inshallah, for salamat. Overalt i verden har tro været årsag til strid og krige. Disse billeder viser, hvad der kan ske, når forskellige opfattelser af religion støder sammen. Allerede korsridderne brugte våben i deres kamp. Det virkede naturligvis meget overbevisende, når ridderne omvendte folk med korset i den ene hånd og sværdet i den anden. Indre Mission i 90'erne har Bibelen i hænderne og smil på læberne, når bevægelsen går på barrikaderne. Jesus, Guds søns blod renser for al synd. I Danmark foregår kampen på ord, og ikke som det sker flere steder i udlandet på våben. Men det er stadig krig, åndelig krig, hvor målet helliger midlerne. Vi er i kamp, og vi er i kamp på bred front, og vi har masser af medkæmpere, både i kirke og i samfund. Dette er Indre Missions kampskole. Her uddanner bevægelsen sine egne soldater til åndskampen. Vi skal ud og føre troens kamp, må vi sige, i vores samfund, i vores kirke, i vores land nu, og i øvrigt i vores verden, fordi vi ikke, det indskrænker sig ikke kun til Danmark, til inden for landets grænser. Vi har mange tidligere elever, som er rejst ud i den store verden som missionærer. Ambitionerne er altså uden grænser. En hel verden venter som slagmark. Bibelskolen er sidste station i den traditionelle grundskoling af ungdommen. Vejen går fra søndagsskole over kristen friskole, kristen efterskole og kristen gymnasium til Bibelskolen i Børkop.
På skolen lærer eleverne, hvad de skal mene om Bibelen, som er det afgørende våben i troskampen. Jeg tror på, at det er lige meget, hvad man tror på. Det er der mange mennesker, der tror. De tror, at det er lige meget, at man tror på Buddha, eller hvad de ellers kalder ham, eller gå ind i en ny religiøs bevægelse. Det kan vi lige så godt. Alle er jo hver sin lykkesmeder også, som man siger. Men det er løgn, fordi at det findes kun én sandhed. Det siger Jesus selv. Jeg er vejen, sandheden og livet, siger Jesus. Og derfor at vi skal ud, sådan at andre mennesker kan få lov til at opleve det. To elever på opsøgende arbejde. Husbesøg er en væsentlig del af troskampen. På Bibelskolen lærer eleverne, hvordan de bedst sælger deres budskab. Vi starter med et bedemøde, før vi går hjemmefra, hvor vi simpelthen beder om, at Helligånden må virke, og at han ligesom må overbevise de folk, for det er ikke os, der skal det. Så det er vores vigtigste teknik. Og, men ellers, altså, så lærer vi en masse. Jamen altså igen, det der vores teknik, det er også at vide, hvad der står i Bibelen, så vi kan svare på spørgsmål. Og blive enige om, hvem der skal snakke, og sådan se glade ud. Og prøve at undgå at virke påtrængende. Når man ikke tror på Jesus, så kommer man ikke i himlen, men derimod i helvede. Og der har jeg sådan, at jeg synes, det er enormt hårdt at tænke på, at der er mange af mine kammerater og søskende, hvis jeg har nogle søskende, eller altså, som måske ikke kommer i himlen. Og derfor så synes jeg, det er så utrolig vigtigt, at vi går ud og fortæller om, hvad vi tror på, og hvad vi også kunne ønske, at du vil tro på, for at du også kunne komme med. Kan I ikke vise sig aktive, at det opfattes som sådan en påtrængende hær, der vil have fat i min tro? Hvis du ser et menneske, som står på gaden, og der kommer en bagfra, som vil til at slå ham ned, vil det så være påtrængende af dig og gøre alt, hvad der står i din magt for at redde ham? Nej, vel. Hvis jeg nu siger til dig, at jeg ikke er interesseret i at høre om din tro, ja. Hvad vil du så gøre? Så skal du være fri. Det er en helt frivillig sag. Men jeg har kun fred i min egen samvittighed, hvis jeg for alvor har gjort dig klart, hvad det drejer sig om, og hvilke konsekvenser det har, det standpunkt, du tager. Og det er det, jeg ønsker. I al kærlighed og al omsorg, med al omsorg. Men ansvaret er dit. Indre Mission vil frelse verden, også for sex før ægteskabet. Kampen for dyden er stadig afgørende for de unge i Indre Mission. Og Bibelen vinder hver gang, også når man er en forlovet bibelskoleelev. Fordi der står i Bibelen, at du ikke må gå i seng med en mand, før du er gift med ham, så bedriver du hor, siger Bibelen, ikke også? Og derfor så er det mit svar på, når jeg føler mig fristet til at gå i seng med ham. Men er det ikke svært i 1990 og 91 at holde fast ved den tankegang? Meget. Også fordi, at altså man kan så let føle, jamen det er jo normalt nu, det er gammeldags ikke at gøre det og sådan noget, ikke? Men altså igen, jeg tror simpelthen ikke, Bibelen den er forældet. Jeg tror altså, det gælder, eller det ved jeg, og det tror jeg på, at den gælder altså også for os, der lever nu. Tak fordi, at du er den, der har skabt det ene. Tak fordi, at du vil udruste mig her på Børkop til at gå ud og fortælle om dig. Vi er på Menighedsfakultetet i Aarhus. Trods det officielt klingende navn, er det en privat undervisningsinstitution. Her uddanner Indre Mission sine egne præster. Vi betragter os lidt som en partisanskole, en træningslejr for åndelige kæmpere, der skal ud og stå i den åndskamp, som står i vor kirke. Partisanerne vælger Menighedsfakultetet i protest mod teologiundervisningen på universitetet.
På menighedsfakultetet er Bibelen urørlig. Den er Guds ord og ikke en samling historiske tekster, som man kan stille kritiske spørgsmål til. Man kan sige helt klart, at der er en manifestation for højrefløjen i Danmark om, at vi ikke længere vil acceptere den undervisning, der er på universitetet. Det koster at protestere. Menighedsfakultetet er udelukkende finansieret ved private pengegaver. I år er prisen 4 millioner for at drive stedet. 150 teologistuderende følger undervisningen, hvilket er det højeste antal nogensinde. Vi vil gerne være med til at præge den uddannelse, kommende tjenere i kirken får. På menighedsfakultetet gælder det altså om at uddanne præster med de rigtige indremissionske holdninger. Her på stedet, der uddanner vi nogle folk til at gå ind i en kamp ude i folkekirken. Det er her, vi lærer. Det er her, vi hver dag hører ordet. Vi lærer, og hver dag kommer vi i anfægtelser og kommer i en situation, at vi skal tænke vores egen situation igennem flere gange. Og det kan gøre os til at modnes til at blive Guds tjenere, Guds hyrder, Guds lærer i kirken. Og dermed kan vi gå ud og så kæmpe i de små sogne. Kæmpe for ordets forkyndelse. Sort og hvid, en masse muligheder, ja. Du trækker, springer, løber og slår. Men uger tikker, tiden går. Kristen rockmusik, det kan bruges til at udbrede evangeliet om Jesus Kristus. Ud på nogle steder, som det normalt vil lyde. Det er i hvert fald det, vi bruger rockmusik til. Og det egner sig godt til, synes vi. Men rockmusik og så det budskab, som I står for, hænger det sammen? Ja, det hænger helt sammen. Altså, det er Gud, der har skabt rockmusik, så det hænger altid sammen. Det gør det. Hvorfor har Gud skabt det? Fordi han har skabt alting andet, så har han også skabt rockmusik. Indre Mission har taget et nyt og avanceret våben i brug i vækkelseskampen. Rockmusikken. Tidligere bandlyst, men nu accepteret. Rockmusik kan bruges negativt, og det bliver brugt i de fleste tilfælde for at tjene djævelens sag i stedet for. Vi vil gerne være med til at prøve at bruge rockmusik positivt for at tjene Guds sag. Hvorfor skal djævlen have aldrig god musik? Det kan vi ikke sige. Jeg har levet mit liv indtil i dag, hvor jeg hørte Jesu ord. Det gik til hjertet med et slag. Ja, nu ved jeg, hvor du bor. En plads på top med hitlisterne er ikke mål for brødrene Iversen, men derimod at slå igennem over for de ikke-troende. Brødrene bor i Vestjylland i en egn, hvor minderne om en anden krig, verdenskrigen, stadig er intakte. Iversen Band har i år udgivet en CD med egne sange. Titlen er Brødre i hæren, og det er der naturligvis en mening med. Vi gik jo og snakkede noget om, hvad vi skulle kalde den her CD og sådan, og så kom vi så i tanke om det der med, at vi var jo brødre, 4 brødre. Så brødre i hæren, det kunne jo være en... Altså, så kom folk nok til at tænke på, om det var herren eller herren. Ja. Altså, så var der sådan lidt dårlig betydning der. Og så det, når vi tænker herren ja, også, så er også det, at instrumenterne, det kan man sige, at det er våben ja, også. Og så ammunitionen, vi putter i, det er Guds ord. Vi er frontsoldater i en åndelig kamp, fordi der foregår jo en åndelig kamp jo altid også, hvor ligesom djævlen og det gode og det onde, de brydes i hele tiden også. Og mange af de steder, som vi kommer i også, det er nogle steder, hvor det kristne budskab måske traditionelt ikke lyder. Derfor vil det også blive en slags frontsoldat af os, som står i yderste gelet af. Hvorfor er det vigtigt at fortælle andre om jeres tro? Er det ikke godt, at I bare har den selv? Jamen altså, når man oplever noget, der er godt af os. Hvis du ved, at Burgermand, eller de giver en gratis burger hen på McDonald's også, så vil du også fortælle til de andre, de kan også komme hen og få noget gratis af også. På samme måde er med Guds ord af, eller med Gud.
Gud har også givet os en kald til at netop at gå. Også. Gud har også sagt, gå derfor ud og gør alle folk til mine disciple også. Du siger, at vi skal spille for mennesker, som ikke kender det. Det kan da være, at det er meget langt til siden, de har hørt de ord. Herre Jesus, vi beder om, at du igennem os vil vise det som den, du er. Giv dem mennesker, der kommer. Giv dem møde med det, at de må sige de storhed. Hold dig til Jesus, så skal du nok komme hjem en gang. Hold dig til Jesus, så skal du nok komme hjem en gang. Vi har oplevet at være ude og spille af, og vi har følt virkelig, at Gud har været med os. Og hvor Gud han har talt til unge mennesker, som er var kristne. Og unge mennesker var blevet omvendt ved. Tak skal jeg, tak for jer. Og ses. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Denne mand fik et problem, da han skulle indsættes i sit præsteembede. Tage Rasmussen, præst i Vigerslev Kirke i København, skulle ordineres, det vil sige præstevis sammen med en kvinde. Tage Rasmussens dilemma var, skulle han give håndslag til kvinden, som reglerne siger, eller nægte og dermed følge sin samvittighed. Der opstod et problem for mig i det øjeblik, at jeg skulle give håndslag på fællesskabet i tjenesten til hende. Fordi det har jeg svært ved, når jeg mener, at det i dybeste forstand er en forkert ordning at ordinere kvinder til præsteembedet. Det er Jesu Kristi legeme. Det er Jesu Kristi legeme. Tage Rasmussen nægtede at give håndslag til sin kvindelige kollega. Et håndslag ville for Tage Rasmussen være det samme som en accept af kvinder som præster. Det, jeg har svært ved, det er at sige det ene en dag, og noget andet en anden dag. Altså, jeg kan jo ikke den ene dag, for eksempel i forkyndelsessituationen, lægge frem, hvad Guds ord siger der, hvor jeg jo læser det, og ikke kan læse det på anden måde, end at præsteembedet, hyrde- og lærerembedet, og det må i dag være det, som ligger i vores præsteembede, at det ikke bør gives til kvinder. Så kan jeg jo ikke den næste dag stå og sige det modsatte. Et håndslag er jo også en tale. Så giv mig hånd derpå. Håndslag i Viborg Domkirke. Vi er til præsteordination. 8 kirkelige organisationer med Indre Mission i spidsen vil have indført særordinationer, så præster med Tage Rasmussens holdning ikke skal give håndslag til kvinder. De danske biskopper har afvist forslaget om særordination, men det har ikke stoppet de 8 kirkelige organisationer. De har på ny fremsendt forslaget og truer nu kirkens øverste ledelse, hvis den ikke reagerer. Så kan biskopperne tvinge det bekendelsestro kirkefolk til at handle i altså på egen hånd på en eller anden måde. Og det synes jeg er dumt. Jeg synes, vi bør gå så langt vi kan for at tage biskopperne alvorligt som vores ledelse i kirken. Og det vil vi gerne. Handle på egen hånd, hvad vil det sige? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke sige noget om endnu. Har I nogle muligheder, hvis I får et nej? Selvfølgelig har vi det. Hvilke? Vi får se. Der er ingen overvejelse om, hvis biskopperne, som hidtil har svaret meget afvisende, hvis de kommer med et nyt nej. Så mødes vi igen. Så ser vi på det. Fred være med jer. Amen. Der bliver gravet grøfter i Fjellerup på Djursland i mere end en forstand. Freden er brudt i det lille sogn med 700 indbyggere. Befolkningen er splittet i en strid om folkekirken. Indre Mission er i gang med det store slag, kampen om folkekirken.
Der er ingen tvivl om, at man fra store dele af folkekirken anser kirken som et serviceorgan på lige fod med skattevæsen og kloakvæsen, hvilket det selvfølgelig også er for den brede befolkning. Men vi er nogen, der har den opfattelse, at kirken, det har noget med liv at gøre, det er noget med mission at gøre, det er noget med diakoni at gøre, altså det har noget med et engagement at gøre. Indre Mission i Fjellerup angriber folkekirken fra flere sider. Kirken er åndeligt udhungret, og sognepræsten kan man ikke bruge, fordi han er fraskilt og gift igen. Vi betragter os som bibeltro, og vi kan ikke få det til at forenes med skriftens lære, at et hyrdeembede kan beklædes af en person, som lever på den måde. Vi takker dig, far i himlen, at du er kommet for at sprede lys i denne verden. Vi er en del af Guds folk på jorden. Tirsdag den 17. september, der bliver skrevet kirkehistorie i Missionshuset i Fjellerup. Så byder vi velkommen til alle fremmødte til vores generalforsamling her i aften. Og hvad der skal foregå, det har enhver jo set af det program, som er udsendt. Og så er det jo en stor aften for os i aften. Vi er kommet et stort skridt videre, siden vi var sammen sidst, i det vi har fået vores vedtægter godkendt af biskoppen i Aarhus. Og så er det et spørgsmål om, at vi kan få godkendt vores vedtægter her i aften. Og så er vores valgmenighed en realitet. Slaget om folkekirken er for alvor i gang, efter at Indre Mission i Fjellerup har stiftet sin første valgmenighed i Danmark. Åndskampen har nu splittet folkekirken. Vi er en flok mennesker, som, skal vi sige, befinder os på kirkens højrefløj. Vi er missionske. Og det vil sige, at vores indstilling til de her ting, det er, at vi vil gerne leve vores liv og vores menigheds arbejde og funktion, vil vi gerne leve i overensstemmelse med Guds ord. Og det har noget at gøre med, at den forkyndelse, der skal lyde, skal være i overensstemmelse med skriften, og det liv, som skal leve, skal være i overensstemmelse med skriften. En røst fra fortiden blander sig. Fred i Fjellerup, men fremtiden for folkekirken bliver næppe fredfyldt. Kampen om Fjellerup Kirke er et led i en langt større plan, som har Indre Missions centrale ledelse som bagmænd. Jeg håber personligt på, at vi får et par valgmenigheder mere inden for rimelig kort tid i Danmark med Indre Missions baggrund. Og så håber jeg, at vores biskopper kan se, at det er et signal til, at vi faktisk mener, det er alvorligt, det vi siger. Signal eller pression. Med valgmenigheden i Fjellerup har Indre Mission demonstreret sin magt og vilje til at gå sine egne veje, hvis ikke folkekirken ændrer kurs. Valgmenigheden har ansat sin egen præst, som den selv skal aflønne, og troen har sin pris. Hvert medlem af valgmenigheden skal årligt betale 7.000 kroner. Til gengæld får de en præst, som vil tilbage til det oprindelige. Det er det bibelske fundament, det bibelske grundlag, vi vil tilbage til. Kan man så kalde jer for fundamentalister? Nu er det ord blevet brugt og misbrugt på forskellige måder. Derfor mener jeg, at det måske ikke er et så velvalgt ord at bruge, men forstået på den måde, at vi vil tilbage til fundamentet, og vi vil tage fundamentet i Bibelen alvorligt. Så ja. Kan man miste sine 2 børn og alligevel være lykkelige? Vi er i Agger i Vestjylland hos Finn og Gitte Nielsen. Det ægtepar, som med få måneders mellemrum mistede begge deres børn. Sebastian og Susan døde af en nyresygdom og blev kun 1 og 4 år. Det, der kunne være en familietragedie, blev for ægteparret en bekræftelse på deres dybe skæbnetro på Gud. Vores liv, de er i hans hånd. Det er Gud, der har omsorg for os. Det er Gud, der har givet os liv. Det er Gud, der tager liv. Den Gud, han har omsorg for os. Han er den, som kan overskue vort liv. Vi kan kun se, som vi siger populært, i bakspejlet, hvad der er sket.
Vi kan ikke skue et sekund ud i fremtiden. Det kan Gud, fordi han har overblik. Det er ham, der kan se, hvordan når de til enden, til frelse og til evigt liv. Det kan han overskue, og der ved han, hvad der er bedst for os. Bliver I aldrig grebet af sådan nogle almindelige menneskelige følelser, som vrede over jer og synes, det er uretfærdigt? De blev kun 1 og 4 år. Nej, det tog sig af. Det er... Fordi det er jo igen det, at når Gud, det som Gud han gør, så det tror vi på, at det er det rigtige. Så tog sig egentlig, at man, så har man ikke noget grund til at tænke på den måde der. Du har ikke følt dig vred eller bitter? Nej, det har jeg egentlig ikke. Tænker I i dag på, hvordan børn har det? Nej, ikke lige hvordan de har det, tog sig af, men altså jeg er sikker på, at de har det godt, der hvor de er. Og sikker på, at vi skal møde dem en gang i opstandelsen. Men ikke sådan daglige tanker om, hvordan de har det? Overhovedet ikke. Fordi at i det, du står, for mig, der var den oplevelse over at skulle stå ved et dødsleje. Det har jeg aldrig prøvet før, at jeg skulle stå ved mine egne børns. Den var egentlig lidt skræmmende for mig før. Og i det, at du så oplever, at sjælen, ånden forlader et menneske, så oplever du det, at du står med de ydre rammer for et menneske, som overhovedet ingenting kan give dig. Det er en tom hylster, hvor ånden er væk, sjælen er væk. Den tror vi på er i forvaring hos Gud. Og i det, der tror vi også, at så har de det godt der, hvor de er. Altså i det, man står ved sit barns dødsleje, og så man får lov til at stå og synge for sit barn, om at Jesu lille lam jeg er, på sin skulder han mig bære, over bjerge, gennem dale, hjem til himlens lyse sale. Altså det er helt fantastisk, at man må få lov til det, og det er bestemt i egen kraft, men kun fordi, at Gud han hjælper en til det. Og så se, hvordan barnet falder til ro. Det var dejligt. Indre Mission anno 1991. Gud styrer alt, både medgang og modgang. Tronbar Finn og Gitte Nielsen gennem sorgen over tabet af Sebastian og Susan. De er stadig overbeviste om, at det var Guds vilje, at børnene skulle dø. Men Finn og Gitte ved endnu ikke, hvorfor de skulle miste børnene. De venter stadig på svar fra Gud.